er vi på dag 2 her på The Lancaster Canal. Vi er taget fra Canal Turn Pub, hvor vi har overnattet i nat. Og her 20:10 tog vi afsted her på dag 2. Og Henrik, fordi det står og nyder udsigten her frem foran, der er meget stille. Vi har stort set ingen trafik på kanalen. Temme meget modvind, så vi kører lidt på lidt mere kraft her. Cirka 18.000 omdrejninger. Og vejret i dag er cirka 15 grader. Og lidt til frisk vind. Lidt modvind. Og i dag, der skal vi sejle mod Lune Aquaduct. Og den får I se lidt senere.